Så, nu optager vi, Astrid. Godt. Ja, skal vi ned og kigge i caven her, hvad der er hernede? Jeg bygger også lige en platform til den lille fælde, hvis lige pludselig en bat kommer igen. God idé. Skal vi rende ned og kigge her, hvad der er i den her cave? Ja. Den er godt nok dyb, hva'? Mm-hmm. Nu vil Det jeg er kigge. den. Jeg sætter lige nogle fakler, så vi kan komme ned i. Ja. Ja. Det er lange huller dybt ned. Tror der er monster hernede. Nå, Skal vi kigge engang? jeg skal gøre det. Vi kan finde diamonds. Hvis vi er heldige. Der er ikke meget her, hva'? Lad os grave ned og se, om vi kan finde noget sjovt. Måske noget weird. Noget rare. Astrid. Se lige her, hva'? Vent. Der er en creeper. Er det det? Ja. Hvor meget liv har du? Jeg har kun mistet en hjerte. De her krystaller kunne jeg godt tænke mig nogle af. Det er sådan en krystalrum. Ja. Det er en helt ny cave. Flotte. Lilla i sten skal vi da have nogle af med til huset. Jeg kan se, der er en zombie dernede, Astrid. Det er ikke godt, nej. Nu kommer den. Angreb. Angreb! Godt. Nu har jeg mistet som bare 4 hjerter. Der er også en cave, der er meget lang hernede. Skal vi lige blokke den af her, så vi kun tager en vej ad gangen? Ja. Godt, så blokker jeg lige af. Fordi vi skal jo også gøre det her. Så sætter jeg 4 fakler sådan der. Det er lysende Vi kan færdigt. opgradere vores hus med det her. Det kan vi. Jeg fandt noget mere rum. Ja, der kommer en zombie. Der er redstone hernede. Men hvis du lige kommer over herovre, jeg fandt et rum. Ja, må vi se. Vi skal helt være op igen og Det der sted, jeg lige har blokket af. Så vi tager nummer 2. Jeg fandt det. Ja. Men skulle vi ikke tage den anden vej først? Okay. Så kigger vi lige, hvad der er her. Der er noget. Der er redstone. Lige her. Jeg tror ikke, jeg kan mine det med en... Jeg skal have en iron pickaxe. Ved du hvad? Så må vi lige lave en af dem. Har du en crafting table? Kan du sætte en lige her på stilen? Så laver jeg lige 2 iron pickaxes til os. Jeg kan også. Kan du det? Ja. Okay. Når jeg mangler penge. Ved du hvad? Jeg laver bare en iron pickaxe til dig. Værsgo. Den ligger nede foran mig. Der er mange sten. Nu har jeg også en iron pickaxe. Ja.
fald lige noget mere redstone hernede, vi kan mine. Så Der var en creeper bag mig. nej. Det var der. Hvor er den henne? Den eksploderer, men jeg dør jo ikke. Og det er godt. Hvor mange hjerter har du så? Jeg har 3, men jeg er okay. Wow! Hvor kommer de fra, alle de Ja, der? de kom fra der. Det kan jeg da godt se. Kommer en mere? Nu 2 zombier efter dig. Jeg har mit sværd. Der er en skelet. Hvad? Jeg har et hjerte, far. Jeg har et hjerte. Tag noget mad. Jeg fandt jern. Godt. Får du minet det? Jeg har jo en jern. Det var kun 2 stykker. Ja. Jeg synes, jeg så noget iron Hvor? heroppe et sted, Der. før vi faldt ned i hulen. Hvor er egentlig oppe henne nu? Nu er jeg faret vild. Der. Er det ikke her? Det skal vi lige Hvordan kommer vi egentlig op? Nå, det var her. Det var sådan, det var. Det var under jorden. Hold da op. Bare lige for, at vi finder tilbage her igen. Der var noget iron heroppe. Sådan en tyk blok. Hvor er du? Jeg er lige her ovenover dig. Nu er jeg bag dig. Jeg tror, vi skal passe på med ikke at komme for langt ned i den hule der, fordi vi kan næsten ikke finde tilbage. Skal vi prøve lige her? Der er meget iron, Aston. Hvor? Lige hvor jeg er, for eksempel. Der er også noget foran. Hvis vi er heldige, så finder vi mere redstone. Og måske nogle diamonds. Ja, vi er helt... Vi er mest Hov, det er guld. Det er godt. Jeg får lige minet. Sådan der. Vi skal bruge 8 stykker, så kan vi lave en enchanted golden apple. Ja. Godt. Der er et skelet. Nu laver armer. Ah, men det får den ikke lov til at have. Ja, og der er mere iron. Vi skal op Skal vi op nu? nu. Nu har vi været hernede. Ja, og vi ved godt, der ikke er diamond. Ja, det er rigtigt. Vi ved ikke engang ikke, hvad lag vi er på. Det gør vi ikke. Er du med mig? Jeg er lige ved dig. Så fat i min mor. Den kan hoppe herop, far. Og så hoppe herop. Far, det kan du ikke. Du skal op der, og så hoppe herop. Sådan der. Det er parkour. Er det parkour? Parkour. Hvad mener du? Jeg kan godt lide de der sten her. De er flotte. Vi skal da have dem med over til huset. Hvad mener du, den der? Ja. Det tænker jeg. Så mange af dem vi kan få. Far, skal vi ikke op? Jo, lad os gå op nu.
Ja, det tror jeg nok. Måske skal vi bare følge faklerne. Ja, det er nok en meget god idé. Det er godt nok meget okay. Ja. Skelet? Hvad? Jeg tror, jeg så en skelet. Det var i hvert fald lidt Tony. Det er ikke så godt. Nej, det var faktisk dig, tror jeg. Nå! Den havde jo 0 huller. Ja. Fordi at du er men måske tror skeletterne, at du er en skelet. Skal du have noget af det her? Nå, lad os bare gå op. Jeg har allerede en stak og 20 jern. Nej, på. Det var ikke vejen op til det. Det er her. Jeg skal lige holde fingeren lige i munden her. Sådan. Så er vi på vej op. Tilbage til huset. Og lad os bygge noget. Ja. Det synes jeg er en rigtig god idé. Hvad skal vi bygge? Måske en lille statue. Eller måske faktisk... Noget ud af de lille krystaller? Ja, måske en lille krystalbro. Ja. Eller faktisk... Nu Og vi tager lige sækkene.